Hey guys, it's Frederick here. Today I'm going to visit Asetek. I'm super excited to see all the production line and see how they develop all the products. Going to see how they're testing everything, so it's just super exciting to get a tour around it. And hopefully I'm also gonna try a sim up there to test some more products. Velkommen til. Jo, tak. Det er første gang, du er her. Yes. Vi lever sådan set af at lave vandkøling på computer. Det ved jeg godt. Det er det, der betaler vores lønninger og vores entry i SimSport. Men vi har flere forskellige afdelinger. Det, vi fokuserer på lige nu, det er selvfølgelig vores simulatorforretning. Og det er lige tilfældigvis software, der sidder her. Så grunden til, at der ligger så mange produkter, jamen det er, fordi de sidder og afprøver alle vores nye software-features, de sidder og arbejder på og så videre. Så der er gang i knapperne og apparaterne. Men vi opdaterer vel også hele tiden? Ja, hele tiden. Nu den her, den står og lyser alle regnbuens farver. Ja. Men for eksempel, når der kommer biler bagfra, så kan du se på de striber, hvad side de kommer fra, hvor tæt de er på. Hvis du har rødt flag, gul flag osv., det kan du få vist faktisk i det her LED. Så man er opmærksom. Ja, lige præcis. Så det er ret cool features, synes jeg i hvert fald selv. Og vi har et stykke software. Ja. Det er ikke et stykke software til rat og til pedaler, og det er til det hele. Så på den måde, der prøver vi virkelig at gøre det brugervenligt, selvom det er high-end. Jeg synes, det er smart det med den måde, LED'erne, du kan få den til at lyse på, så man kan bruge dem mere, end det bare ser smart ud også. Ja, man kan virkelig bruge dem til coaching, og man kan se nu, for eksempel, hvor du skal køre Le Mans, hvor I flere kører på en bil, ikke? Ja. Uden at kigge data og så videre. Når I sidder i simulatoren, så kan man faktisk se der, hvordan er pedalerne, og som du selvfølgelig allerede ved alt om. Der, hvor der er mest tid at hente i en racerbil, det er nok mere på pedalerne end på rattet. Det er især bremsedelen. Det er den, der er så svær og så vigtigt for det. Det er faktisk der, man ser også med selv mod professionelle stadig bremsedelen, der er det mest afgørende tidsmæssigt. Helt vildt. Det er jo det, vi har gjort så meget ud af med vores hydrauliske bremse. At det skal føles som bremsen i en rigtig racerbil. Det er faktisk noget af det, jeg har diskuteret en del og fået en del tæsk for. Fordi folk synes, bremsen er for hård. Hvor jeg er sådan, jamen altså det er sådan, den er i en racerbil. Og det er der en god grund til. Men det holder vi altså fast i. Yeah, so actually how I even got connected to Asetek originally was when I was working last year with a Hong Kongese guy that I ended up winning the Super Trofeo World Final with. When we were working on the simulator, I could just see that his brake shapes looks a bit odd. Da jeg så fik hans data til at starte med, inden hvor jeg kørte med jeres produkter, det gjorde han ikke på daværende tidspunkt, hvor jeg kunne se, at hans brake trace var helt over, fordi at han netop havde en alt for blød pedal. Så jeg kunne bare se, at den viste bare 100%, og så bremste den af til sidst. Så han kunne godt køre stærkt nok, men den sidste del havde mange på simulatoren, var fordi han slet ikke kunne modellere det. Med det, altså de sæt pedaler, han havde. Ja, det svarer til at køre med 2 gaspedaler. So I introduced him to Asetek, and after that we used the simulator to practice that, and you can just see straight away his brake shapes was a lot more identical to what it is in real life. Nå, jamen lad os lige gå lidt videre. Den måde vi kører det på, det er, at når vi kommer med nye produkter, så starter vi altid med at lave dem her i Danmark. Både at samle dem og teste dem og så videre og se, at det virker. Og når så at vi er komfortable med, hvordan det skal produceres, så lægger vi det typisk til Kina eller Malaysia. Fordi det er bare for dyrt i Danmark. Du kan se der for eksempel, der hænger der hydrauliske cylinder en masse. Og det er virkelig håndarbejde for sådan en til at virke, fordi i en racerbil, der kører du et Le Mans for eksempel. Det er det mest ekstreme, du kører. Så bliver bilen jo rebuild og specielle bremser og sådan noget, ikke? Hvor vores hydrauliske cylinder der, den er faktisk lavet til at kan køre 1 million gange. Er det bremsetesteren? Ja, det her det er en af vores bremsetester. Du kan se, der står faktisk mange af dem rundt omkring, ikke? Den her, den er indtil videre kørt 199.155. Ja, det er nogle gange rundt om Le Mans. Ja, det er. Den trykker med 100 kilo hver gang. Så den trykker altså hårdt.
Ja, det er mere, end du vil trykke af den, hvis du tager en sving. Men her er vores LMP3 jo, som vi primært kører i Danmark med. Og kører nogle enkelte udenlandstester, er det egentlig mest for at, kan man sige, bevare og uddanne vores marketingsfolk og vores ingeniører til, at hvorfor er det en bremse er hård? Hvorfor er det mærker, som det mærker? Og jeg har også selv kørt en hel del, jo, så det er ligesom det, vi prøver at gøre anderledes end de andre. Der er mange ting, vi prøver at gøre anderledes, men lige nok det der racecar feel, at det skal føles som en rigtig bil. Ja. Det er det, jeg synes er fedt. Ja, helt bestemt. Det er også det, jeg kan bruge til det, jeg laver nu med det. So there's a small difference between the real world and the sim, but the sim is just so realistic now when you have the correct tools to use it. So it's just the feel you get in the sim is almost identical to the car. So the flow, the gears, the brake feel is almost identical to the real cars, and that's why you can really use it as your tool to be prepared, and so you really have an idea of in each specific turn what it requires, how much pressure you need to put on the brake, and also even the different braking shapes and the modulation and the throttle pickup you do in a real car. So you just are super well prepared even before going on track. Men hvordan kommer du så fra vandkøling så til at lave simsport? Da vi kom ind i det på Aztec, det har du ikke set, men op ovenpå, der har vi noget, der hedder e-sports akademi. Ja. Så sagde jeg til nogle af mine ansatte, skal vi ikke også have noget rigtig gaming-greje? Så vil jeg faktisk installere nogle simulatorer. Vi købte 5 styk. Jeg gider ikke snakke dårligt om konkurrenter, men vi købte 5 styk fra dem, der skulle være markedsledere. Og det brækkede ned konstant. Og der var softwareproblemer og driverproblemer, og det mærkede overhovedet ikke som en racerbil. Og det var faktisk der, jeg fik idéen til at sige, det tror jeg, vi kan gøre bedre på Aztec. Jeg kommer lige fra Los Angeles, hvor vi har kørt på Long Beach i weekenden, hvor jeg så netop har trænet Brandon, som jeg også kørte med. Og allerede på omgang 3 derovre var han fuldstændig up to pace, bare fordi vi har trænet i simulatoren. Det er uvurderligt. Og på en bybane er det bare vanvittigt svært, fordi vi har ikke ret meget træningstid. Der er altid rødt flag, hvis der er nogen, der går i væggen. Så på den, ja, det er lige præcis. Og det simulatoren er mega god til, det er, at jeg selv er skarp, når jeg kommer derned. Men i stedet for, at jeg skal bruge tid på at lære teknikkerne på banen, så kan jeg bund og rundt bruge tiden på at sætte bilen op. Jeg tror du så også, at en simracer vil kunne køre det samme i virkeligheden, som man kunne på simulatoren? Hvis du er super god på sim, så kan du også køre det samme i virkeligheden, fordi det er i princippet det samme. Det, der er den største forskel, det er, at man kan ikke rigtig trykke reset i virkeligheden. Fysikken i det også er selvfølgelig ikke det samme. Altså G-påvirkningen er noget andet, og men i virkeligheden er man stadigvæk nødt til at kalkulere en lille smule. Så på omgang 1 i virkeligheden kan jeg ikke gøre, ligesom jeg vil gøre på omgang 1 i simulatoren, fordi jeg kan ikke risikere og smadre bilen på første omgang i Le Mans, fordi så vil hele vores weekend formentlig være ødelagt. Så på den måde er der nogle elementer, der er anderledes, men selve teorien og teknikken er præcis det samme. Så jeg er slet ikke i tvivl om dem, der er skarpe til simulatoren, kan køre formentlig det samme, som jeg kan i virkeligheden. Men lad os se, skal jeg vise jer en omgang på simulatoren? Jamen lad os lige skifte formelrettet ud med GT-rettet, som vi skal køre med. Det, der er fedt ved de forskellige rettyper, det er, at man ligesom kan passe det til den bil, vi nu kører i nu her. Jeg har tidligere kørt Lamborghini også før. Nu skal jeg køre med McLaren, men det her ret, det minder super meget om det, der er i Lamborghini, som jeg også kan se inde i simulatoren. Så derfor kører vi med det her ret på nuværende tidspunkt. Inden vi skal tage afsted til Frankrig for at skulle køre det rigtige Le Mans, så har jeg stadig planlagt nogle online-sessioner med mine teamkammerater, hvor vi både kører mod hinanden, og vi skal også træne noget fuel saving, fordi det kan nogle gange spare en hel omgang. Især når Le Mans er så lang en omgang, så hvis man måske kun har brændstof til en halv omgang mere, og så kan få extended sit stint med den halv omgang ved at køre effektivt uden at tabe ret meget tid. Det er noget af det, man faktisk kan træne på simulatoren også. Og køre konstant, fordi vi vinder ikke Le Mans med, om vi kan køre 2/10 hurtigere end de andre, men vi vinder Le Mans ved at køre konstant uden at lave fejl. Og det er ligesom en af de vigtigste elementer ved endurance-løb. Så derfor er det ikke så meget den ultimative omgangstid, vi kører efter, men rent og sker om at køre så effektivt og konstant som muligt og minimere fejlene, så de ikke sker i virkeligheden. Hopefully now we're sitting here today and the dream is still to win Le Mans, and I'm sure with the lineup we have now and we're just super well prepared from all the stuff we've done before getting on track.
So the goal is to win it, and I believe we have a very good chance of that. And we just need to keep working on what we have practiced before and make sure we run the car clean and we don't get any crashes and we stay out of trouble and hopefully the car will survive and we're gonna end up winning.